Ja, jeg skal tale om Radikale Venstre. Allerede omkring 1880 var der forskellige dele af partiet Venstre, som mente, at det ældre bondeparti havde svigtet den demokratiske liberalisme og var blevet drejet for meget mod højre, og en af de her grupper blev kaldt radikale. Man kan sige, at partiets åndelige fader er Viggo Hørup, som er ham, vi ser her. Radikale Venstre blev stiftet den 21. maj 1905 i Odense, hvor det udskilte sig fra partiet Venstre. Det var Carl Theodor Zahle og 12 andre folketingsmedlemmer, der brugte med Venstre og meddelte, at de ville repræsentere Radikale Venstre i Rigsdagen. Radikale Venstre har gennem tiden varieret i, hvem de ville skabe regering med. De skabte første gang regering i 1909 med Zahle som statsminister. Den fortsatte der er også en regering, der fortsatte fra 1913 til 1920. Og de har også skabt regering i 1929 og 1957. Og de har også skiftet fra borgerlig til rød regering. I 2004 blev det oplyst, at Radikale Venstres antal af medlemmer var på 7.000. Radikale Venstre udtrykker klart og tydeligt, at de er glade for alle medlemmer i deres parti, aktiv og passiv, og de værdsætter alle meninger og entusiasme. Ved folketingsvalget i 2015 fik Radikale Venstre, som I kan se her, 161.009 stemmer, og det var i alt 4,6% af stemmerne, og det vil sige, at siden sidste valg er de faldet med 4,9%. Ifølge Tim Knudsen, som skrev det debatindlæg, som vi læste i sidste time, så er vælgerne flyttet fra de partier, som prøver at træde regeringsansvar, altså for eksempel radikale, til de flyttet til de mindre partier, som blandt andet DF og Alternativet. Antal mandater i Folketinget. Der er 9 mandater i Folketinget. Det er dem, I kan se her. Og I kan se, at jeg kender I sikkert Martin Lidegaard. Det har vi været ude at snakke med i Folketinget. Ja. Personprofiler. Der er ikke nogen ministre, i hvert fald fra Radikale Venstre i Folketinget lige nu, da det kun er Venstre, der danner regering. Men Morten Østergaard, som er ham her, han er politisk leder, partileder og gruppeformand. Så er der Martin Lidegaard, som vi alle sammen kender. Han er gruppe næstformand. Og så er der en, der hedder Svend Thorhauge, som er landsformand. Mærkesager. Radikale Venstre har en masse mærkesager, og jeg vil gerne fortælle om 2 af dem. Den ene hedder børns håb. Børns baggrunde må ikke afgøre deres fremtid. Her mener Radikale Venstre, at de vil de kommende år prøve at bryde den negative sociale arv. De vil ud af den onde spiral, hvor børn er alkoholikere og kriminelle, og forældre, der har været på kontanthjælp, får det sværere i samfundet. De vil lave en økonomisk reformkurs, der vil skabe rum til, at man som mindre velhavende kan investere i velfærd og muligheder. Især på mere og bedre uddannelser for alle. Og hernede kan I se, hvad de mener om flygtninge. Og det var også det, vi hørte Martin Lidegaard snakke om. De mener, at de vil udøve og hjælpe og støtte flygtningene mere. Og det mener også at kunne få kontrol over flygtningestrømmen. Så skal vi sammen skabe og løse konflikterne i Mellemøsten. Og her vil de have Danmark og EU i forrest i arbejde. Og det mener også, at når flygtninge så endelig er kommet til Danmark, så skal vi også sætte turbo på integrationen, som de siger her. Altså vi skal være rigtig gode til at integrere dem i det danske samfund. Ideologi. Det er socialliberalistisk parti, og socialliberalisme er opfundet af John Stuart Mill, og det går ud på, at man skal sikre de svagest økonomiske i samfundet, og man skal have en bæredygtig udvikling. Og det mener også, at statens rolle skal være lidt større og stærkere end liberalismens. Her ser I figuren fra bogen, og det viser, at det radikale venstre er rykket højere op i den værdipolitiske venstre akse. Og det betyder, at de går ind for moderne værdier og for tolerante holdninger, f.eks. kriminelle, fremmede kulturer og indvandrere. Og det her hænger også rigtig godt sammen med deres mærkesager om flygtningepolitik. Og en lille fun fact, her kan I se, at partiernes social media high score, der ligger Radikale Venstre øverst med followers på Twitter som parti, og som personer så ligger godt nok Lars Løkke og Søren Pind som de 2 øverste, men ellers er det kun Radikale Venstre, de top 5, eller top 3, 4, 5, som ligger øverst. Og ja, det synes jeg bare meget sjovt at sige.